Hej, hej, hej. Jeg har lige et godt spørgsmål. Er du startet igen, fordi jeg er nervøs for igen? Der er jo en, der rejste op der, det kunne jeg mene. What the fuck? Ingen helt snakker. Vi vil bare snakke om, hvad der skal ske på channelen her. Ja, det er det. Og hvad I vil se. Oscar, du skal spille Farfly, Ja, det gør jeg vel. og jeg spiller Minecraft. Hovedskud, badass. Og så vores lille hund, jeg Fields. Ja. Ammunition is almost dry. Good dead. Hallo? Hej. Jeg har ikke noget Reloading. at sige. Du har intet at sige, hva'? Ja, det tænkte jeg nok. Nej. Racist. Ja, han er aldrig, det har han aldrig. Don't look back. There is no Det er time. det, fordi jeg læser lige nu. Så. Ja, tænkte nok. Det er rigtig godt at gøre på en gaming channel. Explosives here. Gaming for everyone. Ja. Jeg skal spille noget Happy Wheels. Det kunne vi også. Og det gider jeg ikke at uploade til jer, for når jeg spiller Happy Wheels, så er det privat. Ja, det tænkte jeg nok, hva'? Han er på banen, så jeg Det kunne jeg også godt tænke mig at gøre, hva'? Du siger bare, hvad du spiller, Oscar. Når du begynder på at optage dit spil, jeg ved ikke, om du har gjort det på grund af, jeg er med. Ja, det gør det jo faktisk. Det er bare... Jeg dør. Og mit team gider ikke at genopleve mig. På grund af de her på. Nå, så kom der en gammel mand og genoplevede mig. Tænkte jeg. Han var sgu også fræk. Vi skal også på et tidspunkt lave et store afsted. En gammel vandhaver. Ja. Så ja. Det, der kommer til at ske i den her video, det er faktisk ikke særlig meget udover, at Oscar vil spille noget Farfly, og så vil vi så lægge nogle andre videoer, hvor vi spiller LOL. Og Bo måske, hvis I lyster. Ja, hvis I har lyster. Altså 2 ud af 3 spiller WoW, for jeg er bare nær i. Ja, du vil hellere spille Guild Wars 2. Ja, det ved jeg. Ja, det er jo Jeg vidste det. Præcis. Ja, men der betaler man ikke. Betaler måneden. Og vent, vi laver copyright, tror jeg, her og nu. Så lad os lade være med at snakke om det. Jeg taler næstkar. Det er slet ikke copyright. The outsiders chasing the Englishman. Alle vil sige, at copyright, bare siger, når jeg siger den, så er det på grund af copyright, så får jeg penge for at sige det. Og hvis I er heldige, så har vi også en inder med i det her. Ja. I vores video, så har vi en lille indisk fisk. Ja, og han er Ret god. ret med. Og hans bror er vores største fan. Og ja, han har også sin største fans med hans storebror. Ja. Så jeg skal ikke sige noget. Vi skal ikke sige noget med storebror, nej. Han giver os de bedste råd non-stop, og så ændrer han dem. Ja. Ligesom dengang han sagde, vi skulle takke Lux. Og så derefter, nej, I skal takke Jerry og Saint. Så ja, vi har mange gode fans. Udover en. Ja. Nå, men vi er sikre på, at vi bliver super berømte, og I vil. Så på et tidspunkt, så tænker vi på nogle penge. Nej, selvfølgelig ikke. Fordi man laver nemlig ikke YouTube på grund af pengespil. Det værste er bare, at danskere de tjener ikke en skid på det dog. Ja. Hvad fanden skal de tjene? Altså det? Ja, og vi vil nok også lægge nogle en anden YouTuber med, så I kan se, hvem han er. Og han er en af vores venner, som jeg også gerne vil se videoer med. Fordi han har også lagt vores navn ud, derfor følger vi os. Men han er ikke subscribet til vores channel. Jo, det har han faktisk. Men han laver dog engelske commentaries. Ja, men kan I så fortælle mig, hvad jeg skruede er? Hvad? Ikke nu, selvfølgelig, men senere.
Sammen booster sprøjter op. Altså drug sprøjter skal jeg simpelthen samle op, mand. En rock. Jeg er syg i hovedet. De vil have, at jeg skal samle en drug sprøjter op. Ja, det er rundt, du skal bruge til ting. Ting og sager. Fuck, er det her på et spil? Fuck. Hvordan spiller det? Nå. Abuse. This is where it Du ends. er det mest perfekte spil til at rage over. Ja. Men jeg ved ikke, hvad vi skal tale om. Vi kan få en transport. De vil simpelthen have mig til at bare at bruge svejser her i den her. Bare for at bare ramme et eller andet sted på en motor. Det er Ja, fandme det kan smart. de gøre, hvor der vil også, for det er fandme ikke godt, det der. Det giver bare ikke mening i sådan nogle spil. Jeg skal så meget dræbe nogen med den her. Det er jo 16. Ja, do it. Hvor er du? Hvor er du? Kom så. Kom at me. Og på et tidspunkt vil vi måske tage nogle fans med at spille, Mm. I found one. og det vi bliver så super berømte. Nej, vi gør ikke. Eller gør vi? Nu starter vi jo langsomt op, ikke? Og det er med vilje. Lol. Jeg glæder. Han rapper med sin lige, der rapper med sin lige. Jeg håber vel, men jeg skal så meget. Det er Boogie Boogie Man. Shit. Og måske vi godt tage nogle one-on-ones mod jer, hvis I er lidt let. Og med det, så bliver det for svært for os. Og Wager. By the arch. Så nej, hvis I over lidt lidt i dag, så bliver det spil mere. Så har vi sagt det. Nej, men vi spiller gerne mere, hvis I spørger. Reloading. Og bagefter skal der startes RP. Spørg pænt. Spørg pænt. I skal se derved skrive det om bagved, for ellers er det kat. Fuck, jeg er god til at ramme. Men hvor langt er nu af den der bakvej der? Ja, jeg er nået et godt stykke. Også i gang med at brænde nogle mennesker. Det er sgu forkert. Det er sgu drugspøjten. Ja, det skulle gøre. Det skulle gøre. Ja, man kan jo altså få drugs i det her. Lul. Simpelthen lul. Ikke lol, men lol. Jamen, jeg dræbte en med en svejsværk. Det er svejse ting. Skulle lige til at gøre det. What's his sign? Reloading. Nej. Og spiller du den der bare for den bag, og så stopper vi videoen. Ja. Vi har råd til det. Vi skal ikke Dang, du burde egentlig spille Far Cry. Det skulle jeg sgu, men det gider jeg sgu ikke. Hvor meget koster det egentlig? Jeg købte det for 205. Ja, det gjorde han sgu, fordi han kan lide det. Og så kommer den sædvanlige, og så har du ikke. Ja, Så you har know du... what I mean. Hvad? Det forklarer det efter video. Så bliver man invited til en LOL-kamp af en letlænder. Det er jo spændende. Levetis. LV? Nej, nu er han ikke online godt. Levises UV. Ja, UV, det er rigtigt også. Jeg tror faktisk, I bliver meget gode venner, der er ham. Jeg har sådan en shotgun gameplay her i Far Cry. Shotgun! Shotgun Hvad handler egentlig Far Cry om? overleve på en ø. Nej, det er bold. Med nogle pirater, der er galningen. Som løber skrigende hen. Skal du huske at tage drugs, Brune, ellers så... Ja, man kan få drugs. Det er som Robinson-ekspeditionen. Ja, drugs. Og så er der også en mission, hvor man skal brænde weed. De lærer dig bare til at spille ud bag. Hvad slags mennesker er de? De lærer dig, hvordan du overlever livet. Er du interesseret i at brænde weed, hva'? Bedste mission, vi kan spille. Reloading. Jeg slet, hvad er det så tilbud? Ja, det er så tilbud. Come on, bitches. Give them a quick step. Sådan der. Nå, men altså... Krokodiller!
Inder. Hvis I skal se Inderen, så skal I så betale VIP, altså. Fordi Inderen han er Og meget... det er fordi det er et show, I ikke vil glemme. I aldrig vil glemme. Inderen, de er jo sjældent dyrearter. De troede og sjældne. Nej, nu skal I ikke være racister. Over for de andre også, selvfølgelig. Men du vil gerne være derovre for Oscar. Jeg vil Min betale. arm var fandme brækket der. I mig og Oscar, vi er nations. Hvordan er det, man så helt skal man så være Chinese eller Let's do Japanese? This is where it's Nej, du Kommer fra Asienland. er helt Asian. Og så skal du nok stoppe spille games. Så skal du bare være på til alle games. Ja, og så skal du vide, hvordan man hacker alt. Det var Asian. reloading. Lige i røven. Found one. Okay, kan jeg ikke slå. Ja. Men ikke noget. Ikke noget. Men jeg regner i hvert fald med, at der kommer noget mere Far Cry 3 op. Og der kommer også noget Minecraft. Fordi vi ved, at alle danske narkomaner godt lide Minecraft. Ikke engang løgn. Alle danskere, de elsker Minecraft. Men kalder I mig narkoman? Yes. Ja. Fuck ja. Jeg elsker jer. Men så, som I sikkert ved, så bruger alle, der spiller Minecraft på YouTube, har sindssygt mange views, udover Smosh og Ray Minecraft. Grab a bomb and plant Smosh. it, and don't Hvis man tænker på det danske, ja, så er det Minecraft og styre. Nå, men jeg stopper vel nu. Okay, og så stopper vi videoen, Og hej. og som altid, no homo.